Hallo alle sammen, og velkommen til den her video. Det her, det er simpelthen en form for ny serie, jeg har tænkt mig at starte på min kanal. Og ja, nu sidder I sikkert og tænker, har du tænkt dig at starte endnu en ny serie? Du har sgu da så mange kørende, du laver aldrig nogen videoer til dem. De kommentarer har jeg modtaget nogle gange, og der må jeg lige sige til jer, jeg skal nok få lavet en masse på alle mine serier, men jeg vil bare gerne have en masse serier kørende, sådan så jeg kan lave noget forskelligt materiale. Så det er sådan set for jeres skyld, jeg gør det. Men den her serie, den går ud på, at jeg tager jer med i videoen. Det vil sige, at I har mulighed. Jeg stiller nogle spørgsmål til jer, og så kan I ligesom komme med i videoen. Jeg ved ikke, er det ikke Jack Whale, han hedder ham, der også, som jeg har taget en del inspiration fra, til at lave den her serie. Så det vil sige, at jeg stiller jer et spørgsmål. Det kunne være, så som jeg har stillet på Facebook denne her gang. Hvis I havde en dag tilbage at leve i, hvad ville I så bruge dagen på? Og til sidst i videoen, så vil så komme et nyt spørgsmål til jer, som I så kan skrive ned i kommentarer. Og så vær heldig at komme med i næste video, hvis det er, I har skrevet godt nok, eller et sjovt nok svar. Men som sagt spurgte jeg ud på Facebook, hvis I havde en dag tilbage at leve i, hvad ville I så gøre? Og her er en masse både gode, sjove og onde svar. Planlægge min begravelse. Smadre en masse ting, som man normalt ikke må gøre. Sige ordentligt farvel til min familie og mine venner. Prøve banker og leve livet de sidste par timer. Løbe nøgen rundt inde i en politistation. Den skal rives så hårdt af. Køb et næbdyr og ride jorden rundt på det. Løb nøgen ind i en kirke og give præsten et stort vådt kys. Jeg vil spille pik og voldtage alle dem, jeg kan. Spis alt det durum, jeg kunne have i mig, og køb en bottler. Bolle kvinder til venstre og til højre. Forsøg at drukne mig selv i te, da jeg hellere vil dø på den måde og finde ud af, om det kan lade sig gøre. Spis mig fed i kage. Spis roulade indtil jeg brækker mig. Uploade mit sextape til YouTube. Hænge mig selv i en stald. Glad smiley. Køb så mange luder, jeg kunne. Køb en Audi R8 og køre traktor. Hvis du fucking køber en Audi R8, hvorfor fanden vil du så køre i en traktor? Gemme mig i køleskabet. Slå verdensrekorden i at onanere i længst tid. Det tror jeg ikke en dag er nok til. Tag til Hawaii med min far og bare nyde det. Så vil jeg lige sige, at hvis du skulle flyve til Hawaii, så ville du sådan set bruge hele dagen på at flyve. Så det ville være en fed sidste dag. Løbe nøgen ind på McDonald's. Spise pølser. Av du spise rullepølse dagen lang. Jeg ville skide dronningen i håret. Spil Counter-Strike Global. Og æde så meget slik indtil jeg døde. Det var alle de kommentarer, jeg kunne nå i dag. Tusind tak til alle dem, der har skrevet, hvad de vil gøre. Og nu vil jeg lige stille et spørgsmål til jer derude. Det er en klassiker. Hvis I havnede på en øde ø, og måtte tage tre ting med, hvilke tre ting skulle det så være? Det skriver I bare ned i kommentarer, og så husk at like videoen. Fordi at hvis der kommer nok likes, jamen så kommer der jo helt sikkert nogle flere episoder. Men i hvert fald, husk, like videoen, smid en kommentar med, hvad du vil gøre, hvis du havner på noget, hvilke tre ting du så vil tage med. Og så er der ikke andet end at sige, end vi ses i næste video.